det er sol og sommer. Jeppe Ø, skal vi reagere til Jeppe Ø igen? Jeg ved godt, vi snakker om, at vi havde samme skjorte sidst, eller købt den skjorte, som han havde. Men det her, det er det sjovt, fordi den her, præcis den her, tror jeg, jeg har faktisk. Det er alt det sjovt, skal vi lige prøve at se her. Jeppe Ø har været i Sarah, ligesom Nikofar har. Fordi jeg havde den før ham, det var jeg ved med. Er det her ikke den samme? Bare knappet op. Det er fuldstændig samme, det er bare anløst. Men lad os se. Er vi klar til at... Det er sol og sommer her i Danmark, og det betyder én ting, det er, at der er meget mange festivaler overalt i landet. Og her for 2 uger siden, så kom og Jeppe Ø skal selvfølgelig rundt til dem alle, fordi han er Danmarks største drenger. Dumi, som sidder lige derinde faktisk, han kom over til mig og var sådan, Jeppe, skal du med på Tinderbox? Og jeg har nogensinde været på Tinderbox før, og til dem, der ikke ved det, så er Tinderbox en festival på Fyn. Jeg har faktisk aldrig været til det. Det lyder super nederen. Ej, det var sjovt. Ej, wow. Jeg har aldrig været på Tinderbox, og jeg skal lige vide, om det er en fejl. Der er jo smuk lige om lidt, og der var jeg sidste år, og der vil jeg gerne sige, det var ikke noget for mig. Jeg tror, jeg er sådan lidt for vant til at ligge godt. Nu lyder som snop, det er jeg ikke. Det er festival, ikke? De slår ind ihjel. Du drikker, og du drikker. Folk sætter mig at spise, så går du ind i et telt, så ligger du på en eller anden skralde luftmadras, du har med. Det lyder bare lort på festival. Heller blive hjemme. Og ja, jeg er et svagt menneske, så jeg kommer sgu til at sige ja. Også fordi jeg skal ikke på Roskilde Festival i år, så vi prøver en festival på Fyn. Det gør vi sgu. Også kan lige os på Tinderbox, og Mads Gottlieb, han kommer på anden dagen og joinede os på Tinderbox. Det er ved at blive meget sjovt, og jeg har selvfølgelig optaget alle 3 dage, som I nu skal til at se. Nyd videoen, jeg håber, at du vil se den helt til enden. Det vil jeg, Jeppe. Så fræser vi. Pils, hvad har vi købt her? Odense Classic. Det må jeg bare sige, og det er ked af at sige, men det er simpelthen for vildt at drikke Odense Classic. Jeg synes, det er dårligt øl, jeg nogensinde smagt. Odense Classic. Hvad har vi ellers? Så har vi Sambuca. Ja, sport, det er altid godt. Det rører bare noget. Det er nemmere at drikke en breezer. Hold det op. Hyldeblomst, det er den dårlige hyldeblomst, kan jeg lige så godt sige. Den gode, det er en grøn sådan karton. Den har du bare lyst til at tage, og så bare gøre sådan her. Gør vi selvfølgelig ikke. Bare lige se, hvad det var for en type, vi ved med at gøre. Vi har 3 solbrillestyper her. Så har vi en hyggefar herovre med en løs håndled. Står lidt. Og en lidt for stor bunder. Det her, det er fandme det, jeg kalder en god røv. Hvis I har nummer, alder og snap på ham, så send det lige til mig. Det er helt op, hva? Han bunder os bare. Og det gør de alle sammen. Vi som ankommer til Fyn, fordi der er Tinderbox. Tinderbox, det er, prøv at forestille Roskilde, bare med mindre pis og med mindre telte. Altså, jeg har aldrig nogensinde været der, okay, med de her drenge her, så det er skide godt. Jeg er lidt dolmoralsk. Jeg sagde jo mindre telte, og vi skal faktisk sove i telte, fordi vi har været så heldige at låne en have. Og så simpelthen tage telte med, så ja. Vi skal simpelthen stadig sove i telte, selvom det ikke er Roskilde Festival. Det er allerede starter nu. Vi skal have taget teltet op, gå i gang med at drikke lidt, og så ser vi, hvad der sker. Let's go. Jeg vil gå musik. Not a bad. I've got no cash left and I'm losing my job over you. But I don't care. Okay. Hold kæft, mand. Vi troede faktisk, det var gult, men det er sort, så det bliver endnu mere varmt, end det er i forvejen. Ja. Er du sindssyg, mand? 5-10 minutter. Længere tid tog det ikke, og så er der simpelthen 4 pisseflotte telte. Vi valgte 10 minutter og fyre 4 telte op. Jeg skal have halvanden dag, altså. Vi var gået efter de billigste telte i hele verden. Hvor meget kostede jeres? Det var 4 håndværkere, det her. Vi fandt lidt til, var det? 98. Altså 98 kroner for, jeg det er sygt nok, det der. Telt så billigt. Hæft, det ser hyggeligt ud, var. Skal man overhovedet puste den her? Prøv se, det er det, der mener. Sådan ligger hun lag her, ikke også? Så kan du lige så godt bare ligge på brosten i stedet for, at det er så sindssygt, det her. Det er så sindssygt, at ligge på det der. Altså. Skal vi lige prøve at lægge os ind, eller hvad? Welcome to my crib. Ej. Altså, der er allerede pivhammerne varmt herinde. Nøj. Men der er masser af plads. Det er helt fint. Så færre sag, jo. Der er plads til lige at hive en, en krid eller to ind. Det er Jeppe Ø. Hvor mange tror I, Jeppe Ø, han er nedlagt? Nu siger jeg ikke kun kvinder. Mænd og kvinder. Handkøn, hundkøn, intetkøn og knapsekøn. Hvor mange af dem tror I, Jeppe Ø, han har nedlagt? 3 dage er han der. Jeg tænker, Jeppe, han er nedlagt. I hvert fald en kvinde om dagen. Så er det 3 kvinder. Så har han helt sikkert også kissemisset med nogle drenge. Så en person, jeg kender i en af hans vlogs, så åbner jeg hendes snap, mens han ligger nøgen ved siden af. Hvis I husker at like og subscribe, så får jeg fat i den snap af Jeppe Ølgaard nøgen. Vi kunne lige lave collab. På klokken 11, det er skide godt. Og vi er der. Det er altså det vilde outfit, han kører herovre. Par Cas, Calvin Klein, underhyler. Jeg troede, det var en vandmelon. Vi kaster med. Hey, Jylland, hen nu, Mikkel. Hvor er det nu, Jylland? Er der kommet damer ind? Der er damer. Ja, scanner lige, scanner lige. Ja. Det er så køl nok outfit. Bare at rykke her med 2 damer. Bare lige sådan, der bare lige kommer. Ej, små. Fy for helvede. Der var han. Ja, lad os lige skimme her, chat. Vi skal lige se, hvad det er for noget, de har. Prøv lige at slappe af en gang. Det er hyggeligt det her, så godt ud det her. Det er jo bare warm-up det her, det er jo det der er lidt vildt. Det ligner jo bare en fest i sig selv. Jeg vil gerne se, hvor Bacardi er, når de kommer ind. Ej, det er fedt, sådan nogle extensions. Jamen, jeg skal lige pisse.
Hvad skal du? Tisse. Skal du tisse? Mm. Okay. Okay. Klokken er kvart 4. Vi har drukket i næsten 6 timer. Pissehammeren hygges op. Kongespil, beerpong, ølbowling. Hele muligheden. Vi har fået en cykel. Jeg aner ikke, hvis det er, men vi tager den nu. Ind på festivalspladsen. Det bliver skide godt, det her. Vi ser selvfølgelig ikke to på den, men det ligner nok, at vi gør på de næste clips. Ha! Men det gør vi altså ikke. Vi ser ikke to på den. Det ligner nok, vi gør, men det er en, der har redigeret ind. Det passer slet ikke. Pas på bilen, pas på bilen, for helvede. Det er bare... Det er bare dårligt. Ej, lad os prøve at se. Ej, det går galt nu. Lad mig slikke så meget, Okay, så hvis vi vælter, ikke også? Jeg bliver så ked af det. Jeg bliver så pisse tosset på dig. Lovlig. Status er, vi har lige bekæret jernhestene. Krydser fingre for, at ingen sjætter dem. For det har vi hørt en lille fugl synge om, at der er nogen, der gør. Ej, hvor er der mange mennesker. Oscar Hole! Oj, så stiv jo! Med vand, og så sliger han sig lige ind her. Er det de samme solbrille, de rocker? Det er sgu venindesolbriller her. Hvad har vi her? Prøv at se, det er jo lidt der, at jeg bliver lidt ked af det, fordi folk, der vil have billede med mig, det er altså drenge, unge drenge, det er fra alderen 14 til måske 18-20. Hvordan får man billeder? Altså damerne, de vil bare have billeder med det. Prøv at se her, det er sgu da i orden det her. Altså det er der bare lige med ned i hans minitelt der, det sorte minitelt. Det er sgu da helt bare. De er helt færdige jo. Det er helt vildt. Måske vi skulle lave sådan en koncert her. Hold da kæft et jul. Ej, hvor må det være sygt at sidde inde i det. Top G, det er måske der, den ligger. Det er jo fordi, jeg afviser kvinderne med det samme. De kan mærke på mig. Okay, ham der. Altså, han er her. Han er top. Jeppe, han er sådan lidt bottom G. De ved godt, de kan ikke reach mig alligevel. De tør ikke spørge en billede. Derfor, tak for det, bro. Det er sådan nogle gutter her, der vil tage billeder af mig. Skal Dingofar lave en festivalstream sammen med Andreas Hauge DK? Ja eller nej? Det kunne vi godt. Jeg har aldrig gjort det før. Så skal det være smuk. Det er jo lige om lidt. Hvad skal der her? Der er bare svømmekonkurrence inden med det hele, eller hvad? Er det ikke tredje gang, de spiser, end de spiser? De spiser jo mere, end de drikker. Sindssygt. Jeg håber, han kommer til at riste nogen op, eller lave den lækkert. Godnat! Var det det? Godmorgen. Er du friske? Faktisk ikke. Jeg har ligget på jorden hele natten. Du har ikke haft noget at ligge under læge med? Nej. Min ryg gør fucking... Okay, så han har faktisk lagt på jorden hele natten, det er det, jeg mener, chat. Også klart. Altså, du har også ligget på græsset. Jeg har ligget på græsset hele natten. Det der. Solen var hård ved os i går. Vi blev røde. Lidt tørmænd på drengen, men prøv nu lige se her engang. Ej, der er faktisk ikke noget bedre. Mm. Du har allerede gået med din En rundstykke om morgenen. For et karibbo nu. Klokken er altså 11. Reparationsfejren, chat. Den her chat, ikke? Det er nok den klammeste. Det her, det er ikke spejepølse, chat, det her. Det er kartoffelspejepølse. Jeg har traumer for den her. Jeg har fået det siden 0. klasse indtil 9. klasse. Der har min far smurt madpakke til mig. Det er ikke noget dis til dig, far. Den sidder fast i halsen af tørhed. Et stik rugbrød, tyndeste lag smør, 2 skiver kartoffelspejepølse. Det har jeg fået. Prøv lige at se, hvad man står op til. Okay, slap af. Jeg ligner en maskine her, Mads. Nej. Hvad sker der? Så vores. Hvad er det godt? Ej, stigolf. Vi er på. Der er sgu en bus. En ting, der er helt sikkert, det er en sko, de har ikke godt at tænderboks. Prøv lige at se her engang. Altså, det er jo fuldstændig sindssygt. Det ser også ulækkert ud. Så det er godt, du skal ned i Street Bell og have nogle nye, Jeppe. Jeg har lige fået en våd klud, så... Sommersby. Mad igen. Det er bare der, man ved, Jeppe, han ved, hvad han filmer. Vi får altså et sæt mad herover. Lur mig, om det her ikke bliver en del af thumbnailen, når Johannes han skal lave thumbnail til den her YouTube-video. Altså, det er jo bare lækkert. Altså, det skal bare have mere af Jeppe. Kom nu, Jeppe! Der laver han rundefilmen. Skal vi prøve at se, om vi kan glippe noget her? Ja. Det er fint forsøgt, det er fint forsøgt. Kammerne. Fremragende filmet, Jeppe. Eller hvem der filmer. Kammerne, Jeppe! De var lige ved at kysse på munden. Off-cam, der har de kysset Mads og Jeppe. Det var det, jeg sagde. Han skal nok nedlægge en halv mand. Kom her. Sorry, hvis det er. Møgvarm.
Og den varm. Altså, den er ikke bare meget varm, den er møg fucking varm. Altså, jeg er ved at brænde mine fingre allerede nu. Ej, det ser også godt ud, det der obetryk frøj. Det er meget lækkert. Der er Nick og Jay koncert nu her. De spiller her lige om 2 sekunder, tror jeg. Vi er gode pladser. Vi har en butter chicken. Lider godt. Undskyld, jeg pause igen. Men jeg føler, jeg har så mange hemmelige informationer. Jeg har information om Nick og Jay, eller noget, der er sket med Jay fra Nick og Jay, med en anden mand. Jeg siger ikke, hvad de har lavet sammen. Jeg siger ikke, hvem den anden mand er, medmindre nogen af jer ved det. Mikkel Hansen. Jay fra Nick og Jay, han har været sammen med Mikkel Hansen. Altså, de har ikke været ude at bowl. De har nægtet. Er det rigtigt? Det er i hvert fald bare noget, jeg har hørt. Jeg siger ikke, det er sket, og jeg har nogle rimelige pålidelige kilder, men vi ser videre. Åh, vi støder. Ja, Jay han støder i hvert fald med Mikkel Hansen. Nå, var der noget med det? Hej, ser det sygt ud. Chili-koncert. Spørgsmålet er, om Kreuz, han har købt billet til backstage. Det tror jeg altså, Kreuz har. Det er lige største fan. Tænd jeres lys, hvis I elsker Dinkos. Kom på YouTube-kanal. Ja tak. Sikke bare, kom ind til. Må ikke lige få ind i det der. Godmorgen. Godmorgen. Fokasia. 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 Det er sidste dagen på Tinderbox. I dag. I går var nok den fedeste dag på Tinderbox. Det er det mest tørre, du kan få i hele verden, men alligevel så rammer det lidt different. Er vi enige i de her Fokasia? De er så bare... Og jernlød kunstnere. Nick og Jay. Gilly. Gilly var jernlød. Gilly var møg god live. Altså, wow, hvad sker der? Han spiller kun bangers, jo. Kun bangers. Og man kan lide Gilly eller ej. Alle kan synge med på en sang, og han er faktisk sindssygt live. Ja, faktisk Nick og Jay. Klassiker. Klassiker. Ja. Altså, Mads var der. Thanks. Nick og Jay. Og man ved det eller ej, man kan sange. Altså, at stå til en koncert og skrige med på sangen, når man kan teksten faktisk, det er det fedeste. Det er det absolut vigtigste, det er, at man kan teksten. Ellers er bare akavet. Ja, 100%. Klokken 11:30, mig og Mads, vi lige mødtes, fordi at vi begge to så hos Oscar og Elias. Altså, jeg har gået selv. Jeg så hos Oscar og Elias. Vi får også lige en, jeg skulle lige sige en god vokage, men der er det ikke. Fuck, den er tør, mand. Prøv lige, altså, prøv lige at se. Jamen, det tør han selv. Jeg har købt de her, Actimel. Det er gaven til maven. Den holder lige mavesyn på plads, og den laver lige lidt lækkert, ikke? De smager pisse godt. Hej, bros. Hej, bror. Skål. Skål. Bros. Hvad er planen i dag? Vi skal hen til en lille havefest. En havefest? Altså før, nu her? Ja, klokken 1. Prøv lige at se det igen. Vi tror, der er mellem 50 og 80 mennesker derhen. Hold da kæft. Til en havefest? 50 og 80? Det er lige så mange, der er ude på vores tagterrasse, når vi holder fest med Maja Johannes. Seriøst, jeg er ikke sjov mere. Vi burde faktisk filme, når vi holder de her fester med Maja Johannes. De er seriøst for vilde. Vi fik den sygeste klage sidst. Det stak lidt af. Han flyver ind i lejligheden og siger, at vi skal skrue ned, eller så ringe efter politiet. Går fuldstændig amok. Og jeg var rimelig oppe at køre, så jeg stod bare med soundboxen sådan her ind i smasken på ham. Du skal bare skrive ud af mit hjem og bla bla bla. Johannes er sådan, rolig, rolig, vi skal nok. Det er fuld kaos. Altså, det er så fedt. Men vi har ikke fået nogen skriftlige klager endnu. Vi endte jo også med at skrue ned. Vi skal i gang. Godmorgen. Sidste dag på Tinderbox. En forfest med 50-80 mennesker. Vi er der. Det lyder fedt. Og selvfølgelig har Mads en banan i munden, det er klart. Og han skal selvfølgelig også have noget banan, det er klart. Og vi flere bananer. Mad igen. Altså, de spiser mere, end de drikker. Det synes jeg, det er vildt. Men jeg forstår prioriteringen. Nøj. Ej, det ser sygt ud. Tjek det der. I got the backlash written on me, car dropping on a glass. Fuck, det er beskidt. Asphalt, I've been balling. Du er så beskidt, bror, mand. På flere måder. Og prøv at se her, hvordan hun kigger. Hvorfor ønsker du mig, du kaldte beskidt? Du er så beskidt, bror, mand. Kald mig beskidt. Kald mig det. Kald mig det. På flere måder. Og prøv at være fuck, hvor du gør. Wow. All this shit for entertainment. Crazy thinking that it's day one. All this business for the take. Og den lidt på. Ej, det er dansk. Den er dansk, det er bare verden. Det er den mest cringe dans, der findes i verden. Og jeg laver den selv hele tiden, men sådan er så cringe. Ej, jeg havde ikke på den dans. Men det er ikke shuffle, det er ingenting. Det er bare... De spiser igen. Det er jo en madblok, det her. Det bliver vanvittigt. Jeg kan lide det. Mad igen. Jeg elsker mad, men hold da op. Chat, det vil jeg gerne lige høre holdning til. Når folk sidder om på hinandens skulder, hvordan skal dem her til? Du kan også se, peger ind på sig Kelling. Han kan jo ikke se for hende. Hun spærer udsynet for 10 mennesker, 20 mennesker, 100 mennesker. Det er så disrespekt for der. Jeg ved ikke, om man er eneste, der synes det. Jeg hader, når folk gør det. Og jeg siger det faktisk til dem. Jeg siger til dem, prøv at det gider jeg ikke finde mig. Enten så går du ned, eller så river jeg ned, bror mand.
imagine all the things we get into. I need you to fuck with me all the way. Nu siger jeg noget sygt, som nok kommer til at støde nogen. Jeg synes, at Tinderbox er federe end Roskilde Festival. Ja, det er selvfølgelig. Men sådan er det, når man kommer over på den der fucking jævleø. Det er også to vildt forskellige festivaler. På Roskilde Festival, der sover du dig i telte, og er meget klam og stinker med kral hele tiden. Hvilket der selvfølgelig også er en stemning i, men nu føler jeg også bare, at jeg har prøvet det. Hvor Tinderbox, der sover du dig ikke, der tager du hjem i bad og gør dig klar, og så kommer senere på dagen. Det kan altså også en hel masse. Det er lige præcis det, jeg mener. Så er du ikke en zombie 24-7. Også fordi vejret var bare sindssygt. Hvilken festival synes du er den fedeste i Danmark? Skriv det her med i kommentarfeltet. Hvis du har set den her video hele vejen til enden, og bare synes, den var lidt underholdende, må du meget, meget gerne give den her video et kæmpe fedt like. Det vil jeg super stor pris på. Subscribe, hvis du er ny. Hvis du keder dig lige nu, så se nogle andre videoer. Lad mig dejlig. Vi ses. Jeg elsker Jeppe, jeg elsker alle gutterne, jeg elsker alle mennesker på planeten. 100.000 visninger på 3 dage, der er jo ikke tænkt over noget, og det er ikke for vundet, men du ved, det er jo ikke sådan en, hvor der er storyline, wow, og masse planlægning, og dit og det. Forstår jeg mener? Det er jo bare at filme. Noget af hyggen ryger også af, når du skal filme hyggen, for du tænker på det på kamera. Forstår jeg mener? Det eneste, jeg synes, det er vildt. Det er fedt, Jeppe. Det er godt arbejde.